Lidt mere lokal nyhed. Det må man sige. Det er Subway Surfers. Det er det. Kilo. Ja. Kilo. Ja. Et aarhusiansk spilfirma. Og grunden til, at vi lige bringer det her på banen, det er, at Børsen har lavet en historie om det her firma her, og fortæller lidt nogle ret imponerende tal, synes jeg. Ja, det gør de godt nok. Ja. Det er ikke småbeløb, når man har en omsætning for, hvad er det, 112 millioner. Det hed de sidste år på Subway Surfers. Det er et af de mest populære spilapps, der er derude, og altså er blevet værdisat til at være 1 milliard kroner værd, det her firma her. Det er en slags penge, ikke? Det er en slags penge. Og jeg synes i virkeligheden bare, at det er en meget, meget god lille historie, at det godt kan lade sig gøre i Danmark. Har man en originale idé? Altså, du behøver ikke lave Minecraft for at blive sådan fuldstændig urealistisk rig. Du skal bare finde på en anden idé. Jeg synes, det er flot. Det skulle godt gøret. Der er ret meget modstand på den front, og det er altid rart at se, når der er noget fra den lokale andedam, der klarer sig på den måde der. Ja, og jeg er jo bare spændt på at se, hvad det næste danske projekt bliver, der virkelig sådan bryder igennem. Ja? Jeg vil helt vildt gerne komme med et eller andet bud, men jeg har ikke. Jamen, det vil jeg også gerne. Det kan være, at I kan komme med et bud, fordi at, hvad tror I? Hvad bliver det næste? Sådan, den har man lidt set, men der var ikke nogen, der regnede med, at det blev så stort. Nej, det er kæmpe.